Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Rieger. Her er fat i en rigtig god ballerinesko, som er lavet på den her gode brede list. Den er fra Rieger, og den er i sort skin. Gode detaljer med lyse stikninger, og der er de her andre lyse felter rundt på skoen, så den bliver lidt lettere. Der er velcro-rem her foran, så den er nem at indstille, og indeni har den sådan en meget blød, tyk lædersål, som formes efter foden, når man har den på. Rummer godt i bredden her. Så er der en god fast hælkap, og så er der meget bløde og fleksible såler. Og de er selvfølgelig stødabsorberende hele vejen over, da det er en Rieger. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.